No, hi behandlingscentre. Good evening, treatment centers. I'm gonna do this in Danish. Hej, mit navn er Simon, og jeg er filosof og udvikler af alle mulige sammensætninger af udviklinger. Og jeg har også arbejdet med behandling af misbrug og psykisk sygdom. Og det er, at jeg vil gerne spille en sang for jer. Den ligger som link hernede under, og den vil jeg gerne have, I spiller for jeres patienter. Det er det første. Det andet, det er, at det er vigtigt, at når man er i akut rehab, akut withdrawal, at man så har mulighed for at skifte miljø. Vandreture, hvis du skal gøre det selv, vil hjælpe dig afsindigt meget. Hele tiden op og videre. Sove op og videre. Vandre. Hele tiden skifte miljø. Hele tiden skifte plads, mens man er i drawback. Og så er den gevaldige, i morgen stopper jeg med at ryge, i morgen starter jeg med at ryge, men ikke i dag. Altså det vil sige, at man hele tiden udskyder procesbehandlingen og siger, jeg skal nok begynde at ryge heroin igen, eller drikke alkohol igen, men jeg gør det i morgen, ikke i dag. Og så er der behandlingen af alkoholisme, fordi alkoholisme har rigtig meget med alkemi at gøre. Og alkemi er en korrespondance mellem surt og sødt i tid. Og det betyder, at når vores sjæle er det samme, og vores krop er vært for vores sjæl, at du så har en sammensætning i det, hvor det at lave en alkymisk brud på, hvad alkohol det er, i forbindelse med interaktion med din sjæl, er muligt. Og det er fordi, alkohol er dødens juice. Du kan ikke være mere død, end at være nogens lort, men du kan være mere død, end det ved at være alkohol. Fordi alkohol er døde, for eksempel kartofler, der så bliver gæret i dødens juice. Man tager simpelthen det, der svarer næsten til ligevoks, og forarbejder det gennem sukker, der så gør dødens juice til alkohol, altså producerer dødens juice. Og det er den dødens juice, den gør os skæve, den gør os højere alkoholpåvirket, men det den faktisk også kan gøre, det er, at den kan kombineres med vores sjæl. Og det er fordi, alting er surt og sødt, tid og frekvens. Og det vil sige, og jeg ved godt, det lyder fuldstændig basalt det her, men det er vigtigt, at I får det prøvet, fordi det kan faktisk være en kur for rigtig mange. Når man har sådan alkohol, og man så synger til sådan alkohol, eller til fest, fest, skål, jeg elsker dig, wii! Og den her alkohol så bliver lavet med kærlighedens vibration og sjæl, som du drikker og synger. Så opstår din frekvens i alkoholen, og alkoholen går hen og bliver påvirket og vibrerende med i dødens juice, din sjæl og din vibration. Så når du så drikker det her, og du så igen synger, og det sker altså, det er jo en naturlig ting til en fest, så sker der det, at din sjæl kodes til at være en del af alkoholens juice. Og lige pludselig kan du kun elske at være til gennem alkohol. Så, hvis du vil kurere alkoholisme, så er det, du skal gøre, det er at gå tilbage til mindet, og det vil ligge i dig, for det gør alkohol, den husker det for dig. Du går tilbage i mindet om, hvor den alkoholafhængighed opstod, og finder den drink, du drak dengang i dit minde, og med din viljeskraft går du ind i den erindring og blokerer vibrationen, der nåede alkoholen, du drak. Og det kan være helt tilbage fra barnsben. Men når du gør det, så opstår der en rumtidsforandring, der gør, at alkoholen ophører med at bindes til din sjæl, og du dermed er fri fra at være alkoholiker. Og det ved jeg godt lyder absurd. Men hvis I kan, så vil I nok få kureret på stykker. Der er en fjerde ting, men jeg kan sgu ikke lige, en femte ting, men jeg kan sgu ikke lige huske, hvad det er. Hvis I kan bruge det her, kan I tage det til jer, og så må vi snakke om det.
en gang. Ellers sender jeg det bare videre bagefter. Men det her, det er i hvert fald alkohol. Det her er stofmisbrugsbehandling. Det der med at spærre folk inde, når de er drawback for heroin. Ja, I har sikkert rigtig gode løsninger. Men det vigtigste, man kan gøre, det er at skifte miljø. Hele tiden holde sig i gang, og hele tiden skifte miljø. Fælles vandreture. Simpelthen. Blive clean sammen over 14 dage, 3 uger, hvor man bare vandrer. Præsending som telt og termojaks eller termokedeldragt som tøj, ikke? Og skive under tøj, vandrestøvler, så man altså godt klare det. Nå, men vi må se. Tak skal jeg have.